Vilkom Danmark præsenterer salgssuccesen Starclean Roll-Off, alle tiders mest effektive og let anvendelige fnugrulle. Rul rent, skyl og rul rent igen. Nemmere kan det simpelthen ikke være. Og da du endvidere hurtigt, enkelt og effektivt for eksempel også kan fjerne trådrester, lug og hår fra tekstiler af enhver art, forstår du sikkert, hvorfor Starclean Roll-Off anses for at være den bedst mulige løsning på et velkendt hverdagsproblem. Og så virker den, til forskel fra andre løsninger, hver gang. Desuden er Starclean Roll-Off nem at holde ren. Skyl den et øjeblik under lunken vand, så er den klar til brug igen. Som du kan se, er rullen desuden også nem at opbevare, i det du ganske enkelt anbringer den i hylstret, til du skal bruge den igen. Starclean Roll-Off er i øvrigt en særlig gevinst for alle dyrevenner. Den fjerner nemlig lejende let og særdeles grundigt alle de dyrehår, som indtil nu har været yderst vanskelige at få væk. Men du kan også bruge Starclean Roll-Off i bilen, og så er det pludselig nemt at holde bilsæderne rene og pæne. Så gør det let for dig selv at putte en ekstra rulle i handskerummet.